Dette er det eneste udvalg af hulsave, du vil behøve at bestille for at opnå hurtige og nydelige resultater i alle materialer. Her er tre vigtige grunde hvorfor. For det første er Bosch hulsavsprogrammet et komplet sortiment med et stort udvalg af dimensioner, så du altid vil have det rigtige tilbehør til jobbet. De fås i enkeltpakker eller som sæt i en kasse. Sortimentet omfatter metal, bimetal, hårdmetal og diamantvarianter. For det andet leverer sortimentet med en unik Bosch Power Change adapter. Det giver dig en adapter til alle diametre og hulsav. Brugerne kan derfor skifte bordet og hulsaven med blot et klik, uden at behøve andre værktøjer. Og for det tredje er Bosch hulsavsortimentet designet, så det er nemt at fjerne bordkernen, efter du har boret gennem et materiale. Du bruger blot bordet til at fjerne bordkernen sådan her. Bosch hulsavsværktøjer er udviklet til elektrikere, VVS-folk og professionelle inden for byggefagene. De giver dig kort sagt en standard, så du kan skifte hulsav hurtigt og uden brug af yderligere værktøjer.